på Lucia altså. Hun løb her i forvejen. Lad os bare gå ind i sløjtlokalet. Undskyld. Ja. Ja, men vi bruger det så. Jeg skal lige bruge det ind. Okay. Hvem skulle vi møde derinde? Jeg troede ikke, var derinde og bruge det. Det tror jeg heller ikke. Skal vi prøve at følge med? Det er lidt uhyggeligt. Sløjtlokalet er altid det uhyggeligste sted på skolen. Det er den anden vej. Hvad skulle hun måtte ind i sløjtlokalet? Ja. Ingen ved. Det er lidt uhyggeligt. Hvor går det? Ja. Men jeg er nervøs. Hun er ny på skolen og det hele. Hvordan kender hun sig i sløjtlokalet? Hun er her ikke. Ej, hvad er det? Der plejede at stå et bord her. Gør der ikke? Jo. Shit. Er det ikke en lem? Tager du op lidt? Nej, du gør. Det faker. Det er heller ikke, men er du sikker? Den ser meget ustabil ud. Jamen nej. Hjælp mig, Julie. Shit, det er uhyggeligt. Er du sindssyg? Ej, hvor er klamt. Pas på. Hvad er det? Julie, se! Hvad er det, der er hernede? Det er et blodnedtryk. Jeg holder mig helt bagved dig. Hvad er det for det lys? Hun er død. Hvor er min? Julie. Ja. Jeg finder den morder og skal dræbe. Nu skal jeg hæve den på dig.